Kan man være mere musikalsk end det der? Ja, det kan man i allerhøjeste grad. Og kan en film være gennemmusikalsk og nærmest have musikken som hovedkarakter? Ja, det er det korte svar. Og det er den svenske film Sound of Noise et glimrende eksempel på. Prøv lige at tjekke klippet her. Alla tar det lugnt! 1, 2, 3, 4! Barne Bring, jag har ett larm nere från stan. Det ska finnas en metronom här inne. Hitta den. Så ska ni veta att vissa saker är olagligt, men det kommer bli ett fantastiskt værk. Det er en film, som højst sandsynligt er ulig alt andet, du har set. For i filmen møder vi en slagtøjsgruppe på 6 personer, som koste hvad det vil have opført deres symfoni eller komposition, men med hele byen som en del af værket, og faktisk også som instrument. Men i deres iver efter at lade hele byen blive en del af musikken, bliver de her 6 trommeterrorister altså jagtet af politiet, nærmere bestemt en tonedøv politibetjent ved navn Amadeus. Jeg kan afsløre, at gruppen får spillet flere satser af det her værk på både operationsstuer, på elledninger og meget, meget mere. Lyder det sært? Ja, det er det faktisk også. Men det er også afsindigt underholdende, det er fedt, og det er rytmisk. Og så er det en helt særlig og anderledes musikalsk politi- og røverhistorie, udsprunget af en også meget, meget fin lille kortfilm, som hedder Music for One Apartment and 6 Drummers. Prøv lige at tjekke kortfilmen ud på YouTube. Den giver en rigtig god smagsprøve på, hvad du kunne forvente dig af spillefilmen Sound of Noise, som kan ses på Filmstriben. Se den og føl, at du er med på beatet eller noget i den stil.